Jamen, det jeg bliver mere og mere opmærksom på, altså sådan, jeg støder ind på nettet stadigvæk på de der coaches, der prøver at sælge deres ydelser og dyre programmer og sådan noget, dyre coaching-programmer til 3, 5, $10,000 og sådan noget. Og det er som om, at jeg bliver mere og mere desillusioneret omkring coachingindustrien, fordi jeg synes, at det hele virker som et stort MLM-system. Sådan noget multilevel marketing, hvor en coach sælger coaching til coaches, som også skal sælge coaching til deres coaches, eller til deres kunder, som er coaches. Og ja, det vil sige, det hele bare er sådan en stor kæde af coaches, der coacher coaches. Og det virker bare som om, at der ikke er noget substans. Altså det hele er en stor boble, en stor illusion, og specielt alt det, der handler om law of attraction og coaching, altså manifestation coaching. Det virker alt sammen sådan noget som om, at ja, du skal bare visualisere det, og du skal bare træde ind i en ny identitet, og så kommer du til at quantum leape og quantum jumpe, og så kommer du til at tjene flere millioner dollars, og du bliver bare rig, og altså, jeg kan bare mærke, at det bliver mere og mere noget turn off for mig at følge sådan nogle coaches og sådan nogle programmer, der prøver at sælge sådan noget. Og jeg bliver bare nødt til at sige, at jeg tror, jeg skal være glad for, at jeg ikke har haft råd til at, købe sådan nogle forløb. Fordi jeg ser flere og flere, der bliver desillusioneret, og som siger, at de har fortrudt køb, altså nogle dyre forløb, og de føler, at det er et scam. Og jeg kan faktisk godt se det, fordi det er lidt ligesom om, at folk bliver begejstrede, og de tænker, ja, hvis de kan gøre det, så kan jeg også gøre det. Og jeg tror bare, jeg er nødt til at investere i de der dyre programmer, for at jeg selv kan gå ud og kalde mig selv manifestation coach, og blive rig. Og det bliver sådan noget markedsføring med, at de der coaches køber luksuriøst tøj, og de køber dyre villaer, og de rejser dyre steder, og spiser på dyre restauranter, og køber mærkevarer som Gucci, og Dior, og Yves Saint Laurent, og Louis Vuitton. Altså, det hele er sådan noget illusionsmarkedsføring. At du skal bare visualisere det, og du skal bare, mærke det, som om du allerede er der, og tage de beslutninger ud fra dit fremtidige selv. Og hvor jeg sådan tænker, at jeg har virkelig prøvet at visualisere det mange gange, og det er bare ikke sket. Og så siger det sådan noget med, at du skal bare tro på det, og så kommer det til at ske, og du skal selvfølgelig også handle på det. Og så er der også nogen, der siger, at men du behøver ikke at løfte en finger, fordi når du er i den der Guds bevidsthed, så er du skaberen, og så kommer det bare til at ske. Og jeg sidder bare tilbage og tænker, det her, det giver bare overhovedet slet ikke mening. Altså det her, det er bare sådan noget, at sætte dig ind i en boble, i sådan noget illusion. Du sidder bare i den der illusion om, at det kommer bare til at ske, og jeg skal bare tro på det, og så kommer det til at ske. Og jeg tror, at der er mange, der ligesom brænder deres fingre. Fordi du kan ikke bare sidde og tænke dig til det. Altså det kan du ikke.
nu er vi i hvert fald i den her 3D-virkelighed, og du er nødt til at gøre noget. Altså, du kan ikke bare sidde og meditere dig til det. Altså, det er jo mere det der går op for mig, at folk er lullet inde i en illusion om, at ja, du kan bare sidde og meditere dig til det, og du skal bare lave om på dit mindset, og du skal lave om på din indre programmering, og så kommer det bare til at ske. Og hvor jeg bare sådan, altså, jeg kan bare se, at der er et eller andet, der er off i det her budskab og i den her markedsføring. Også fordi det er ligesom om, at der er en meget stor kontrast til, hvordan mange mennesker i verden lever. Altså i den her verden, hvor vi lever, i den her 3D-verden, eller skal jeg kalde det Matrix, eller hvad du nu har lyst til at kalde det. Jamen, de fleste mennesker, de går jo på arbejde fra et eller andet 8 til 4 eller 9 til 17, og så får de en eller anden løn, og ja, de bor et eller andet sted, de betaler deres husleje og regninger, og sådan er det bare. Altså, ja, og så er der nogle steder, hvor der er krig, og der er nogle naturkatastrofer, hvor folk er nødt til at flygte fra, og de lever i overlevelse. Så de er jo nærmest glade for, at de kan få mad og husly et eller andet sted. Og så er der kontrast til de her coaches, der bare siger, ja, jeg har lige manifesteret en sekscifret beløb, eller et millionbeløb, hvor jeg har manifesteret dit og dat, og hvor det eneste, de har gjort, det var at sprede en illusion til deres følgere, om at ja, det kan også bare lade sig gøre, og så laver de en markedsføring, hvor de bare ligesom prøver at fortælle om det her hemmelige nøgle, eller den her hemmelighed, som de holder på, som de skal sælge. Så det er jo også det er også sådan en illusionsmarkedsføring. Det er som om, at ja, jeg sidder med den her visdom, jeg sidder med den her nøgle, som du ikke har. Men når du så signer op til mit forløb, der koster et eller andet 50.000 kroner, eller $50,000, eller bare $5,000, det er jo også mange penge, det er jo også 35.000 kroner. Men hvis du signer op til et eller andet latterligt, ja, du kan få et eller andet 5 1-til-1 coaching med mig til 35.000 kroner, ikke? Altså hvor det er sådan nogle helt sindssyge beløb, de charger. Ja, hvis du signer op til det, så kan du også få hemmeligheden til, den her manifestation, hvor du så også kan gå ud og ligesom. Men det eneste, der sker, det har jeg ligesom gennemskuet. Det eneste, der sker, det er, at nu har jeg så heldigvis ikke signet op til sådan et forløb. Men jeg har fulgt de her coaches i mange år. Eller sådan, jeg tænkte sådan, okay, hvad er det, de sælger? Og så har jeg så, tilmeldt mig til sådan nogle, mere sådan nogle kurser eller gruppeforløb, hvor og det eneste, det har handlet om, det er noget med dit mindset, din energi, og noget med at leve om på din identitet, at du skal ligesom træde ind i din fremtidsidentitet, og fremtidsselv, som tænker på en anden måde, og så, der var faktisk ikke noget, jeg ikke vidste i de der forløb. Jeg tænkte bare sådan, okay, det har jeg hørt før. Og så selvfølgelig, det er jo en anden ting, det der med at gå ud og gøre det, men jeg tænkte også bare, at det var sådan meget manipulerende. Altså jeg bare sådan tænkte sådan, okay, hvad er det, de egentlig sælger? Fordi det var bare sådan nogle luftkasteller. Så jo, okay, så kunne jeg måske godt,
Så kan du gå lave nogle affirmations, eller du kan skrive dagbog, eller du kan selvfølgelig have nogle praksiser, eller sådan, sådan nogle ritualer hver dag, til at du kan ligesom træde ind i den her anden energi, eller sådan. Jeg tror på, at du kan ændre din energi, og du kan ændre dit mindset, og du kan ændre dit perspektiv, men det er ikke nok til, at du kan gå ud og blive millionær. Altså, jo, du kan ændre dit mindset, og du kan ændre dit perspektiv, men problemet er, at egoet er ret stærkt, så du vil altid, på en eller anden måde, komme tilbage til dit ego. Så det er faktisk en kontinuerlig proces, det der med, at du skal, på en eller anden måde være bevidst. Bevidst om, hvad du tænker, hvad du føler, hvad du på en eller anden måde være bevidst. Altså bevidsthed er bare simpelthen nummer 1. Og det er på grund af det, at den her industri kan sælge forløb igen og igen og igen og igen. Fordi du kan ikke bare ændre det sådan her, og så er det gone forever. Det handler faktisk om, at dit ego vil hele tiden trække dig tilbage til din komfortzone og dine gamle mønstre. Og så er det jo hele tiden, jeg er nødt til at minde dig selv om de her ting med, okay, jeg kan godt have et andet perspektiv. Jeg kan godt have nogle andre, overbevisninger og mønstre. Men jeg tror, at de fleste mennesker vil blive trukket tilbage til deres gamle mønstre og deres komfortzone. Og så kan det selvfølgelig godt være, at du er nødt til, at du kommer hele tiden på et nyt level på den måde, at det er jo selvfølgelig noget, du har arbejdet med før, så det er velkendt, det er det mønster, jeg ryger ind i, når der sker noget, eller jeg bliver trigget af nogle ting, ikke? Men spørgsmålet er, om man virkelig kan ændre de der programmeringer. Og det er jo det, de her manifestation coaches fortæller, at det kan du ændre, men kan du virkelig det? Og det er jeg faktisk i tvivl om. Jeg er i tvivl om, fordi jeg har arbejdet med mig selv i rigtig, rigtig mange år. Og jeg har også set rigtig mange forskellige, værktøjer. Og der er ikke noget, jeg ikke har prøvet. Altså, jeg har prøvet det meste. Jeg har prøvet yoga og dans. Altså, dans er jo sådan set ikke noget, der ligesom ændrer umiddelbart ens mønstre. Men jeg har studeret psykoterapi og coaching og NLP og EFT-tapping og theta healing og meditation og altså jeg har prøvet bare alverdens ting og reiki healing og Akasha arkiv healing og hvad ved jeg, ikke? Og der er ikke nogen af dem der kan hele dig eller ændre noget i dig forever. Der er ikke nogen, værktøj, hvor du går hen til og siger, nu vil jeg gerne have, at det her det bliver healet, eller den her blokering bliver fjernet, og så bliver det fjernet for evigt. Der er ikke nogen af dem. Ikke nogen af dem. Altså, og det er jo faktisk, det der er min pointe, at jamen, der er ikke nogen af dem, der kan gøre det. Jo, du kan meditere hver dag, du kan lave yoga, du kan lave tapping, du kan lave rigtig mange ting. Du kan gå til terapi, og du kan gå til healing, men der er faktisk ikke noget af det, der ligesom har en varig virkning. Og hvorfor det? Hvorfor har det ikke noget af det en varig virkning? Fordi grundlæggende set,
er jeg i tvivl, om du kan ændre din programmering. Fordi det er virkelig så svært at ændre din programmering. Og jo, altså, det man kan være, det er at arbejde på sin bevidsthed. Din bevidsthed. Men det kan du altid arbejde på. Og så er det faktisk lige meget, om du... Ja, og så tilbage til det der med scam. Altså, at den her coaching-industri er et scam. Fordi det tror jeg faktisk, det er. Og specielt også fordi de mennesker, der signer op til sådan nogle dyre coaching-forløb, de får så fortalt, at ja, det du skal gøre, det er, at du går ud og laver et, hvad de kalder det, en high-ticket program. High-ticket forløb, og high-ticket betyder, at det er et dyrt forløb, som koster mindst et eller andet $3,000 til $5,000. Det vil sige mindst 25.000 kroner, 20-25.000 kroner, så du skal gå ud og sælge sådan et dyrt forløb. Men i virkeligheden sælger du, de fleste sælger det samme forløb, som de vil sælge til et eller andet 1.000 kroner i timen. Men mindre de selvfølgelig pakker det ind som noget, okay, så får du også adgang til en portal med en masse videoer og filer, og så får du også one-on-one coaching, og så får du også noget voice coaching ved siden af, mellem sessionerne, og altså ligesom du pakker ind i noget, hvor du får noget mere med. Og det kan man så selvfølgelig godt forstå, at okay, jo mere putter du ind i et program, jo højere beløb kan du tage for det. Og det er så selvfølgelig fint nok, men jeg tænker, at grænsen går der, hvor det bliver virkelig, virkelig dyrt. Altså hvor det ligesom koster allerede en bil, eller det koster, det koster altså en udbetaling på en lejlighed, eller altså hvis du tænker på, at et forløb koster mere end 100.000 kroner, ikke? Altså hvor man sådan tænker, okay, altså det skal virkelig være transformerende. Altså hvis du køber noget, der koster en bil, eller et eller andet, en udbetaling på en andelslejlighed, eller du ved, sådan, du kan tage på ferie for de penge i flere år, ikke? Eller det koster måske et helt års husleje, ikke? Altså, der tænker jeg bare, at det er virkelig, virkelig, og så skal du være rig i forvejen, for at kunne betale de penge, ikke? Men det de fortæller, de her coaches, at ja, men du skal investere i dig selv, og det manipulerer dig til, at du ligesom går ud og optager lån, eller på en eller anden måde, tager lån i din lejlighed, eller sælger din bil, eller beder familien om at låne dig nogle penge. Og det er så der, hvor jeg synes, at det etisk og moralsk set ikke er i orden. Fordi det er en form for manipulation. Det er en form for manipulation. Det siger, at ja, men hvordan vil din fremtidige selv tage den her beslutning? Så selvfølgelig, når det ligesom projicerer dig ud i en fremtidig version af dig selv, hvor de siger, ja, men du har allerede millionerne, hvad for en beslutning vil du så tage, ikke? Og selvfølgelig, når du er allerede i den der, når du er energetisk set og meditationsmæssigt inde i den her version af dig selv, i den her fremtidige selv, så er det jo måske meget nemt at sige, at jo, så vil jeg selvfølgelig gå ud og investere i et forløb, der koster 100.000 kroner. Men det er jo stadigvæk en manipulation, fordi du har jo ikke de der 100.000 kroner på din konto. Og så er det jo manipulation at sige, ja, men
jamen så har du ligesom mod på at investere 100.000, og så er der også nogen, der siger, ja, men du skal først ud og investere, og selvom du ikke kan se resultatet endnu, og så kommer pengene bagefter. Men det er jo en meget, meget sygt coaching. Altså, det er jo noget sygt, og noget... Altså, jeg ser samme praksiser i det her, som inde i et eller andet MLM-pyramidespil. Og derfor så vil jeg fraråde folk at gøre det. Hvis du ikke har pengene på din konto, så lad være med at investere 100.000 i et forløb, som du ikke ved, hvad det er. Du ved ikke, hvad du køber. Og det er jo ligesom også det, altså det er jo en illusion, de sælger. De sælger den her illusion om, at ja, men når du har investeret i det her forløb, jamen så har du muligheden for at skabe det der resultat. Men i virkeligheden, altså så skriver de jo alle sammen på deres hjemmeside, at jamen jeg kan jo ikke garantere for, at du kommer til at skabe det resultat. Fordi det afhænger af mange ting. Og det er jo også forståeligt nok, at det ikke kan garantere det. Fordi det handler jo også om, at du går jo selvfølgelig ud og gør nogle ting, og du handler på det. Men det afhænger af mange ting. Det afhænger af, at du sælger det rette program, og til de rette mennesker. Og det handler om din egen energi og dit eget mindset. Og skal du investere også i nogle Facebook-annoncer, eller... Altså, der er mange faktorer i det. Så det er jo faktisk også, jeg er med på, at du skal selv gå ud og gøre nogle ting for at skabe en business. Men hvad hvis du ikke sælger businessforløb? Altså, og der er det hele, det ligesom falder til jorden. Fordi så er det lidt ligesom om at gå ud og købe en lotto-kupon til 100.000 kroner. Så tænker jeg, at det er faktisk bedre at gå ud og købe en lotto-kupon, fordi, og så håbe og krydse fingre. Fordi hvis du også kigger på de her coaches, der sælger de her dyre forløb, hvis du kigger på deres testimonials, det er det samme, altså det bruger måske 2-3 personer, det er de samme personer, de bruger som testimonials. Så det er også derfor, du skal undersøge, altså hvad er det for nogle resultater, de her coaches har skabt for andre. Kan de også, altså er det kun coaches, det kan hjælpe, eller er det også nogle andre businesses? Hvad laver de der personer, som de har hjulpet? Har de en reel forretning? Altså, hvad er det, de sælger? Sælger de hækleforløb, eller sælger de dansekurser, eller yogakurser? Altså, hvad er det, de sælger? Eller sælger deres kunder også coaching til andre? Fordi så bliver det meget sådan noget manipulation i mine øjne. Og det er også derfor, at jeg er ligesom begyndt at stå af, fordi jeg kan ikke forene mig med den industri, altså som den internationale coaching-industri præsenterer. Fordi det er en boble. Hvis du kigger på det, det er det samme coaches, der går igen og igen og igen i den der boble, som siger, at det handler om dit mindset, din energi og din identitet og din messaging. Altså, så hvad er det, du siger til folk? Og det er din kommunikation, det handler om. Og så sælger de dyre forløb til et eller andet $10,000. $5,000 til $10,000. Og jeg har også fulgt nogle tråde på nettet, hvor der er en masse, der skriver, at det blev scammed af de her coaches og de her forløb, hvor de ikke har fået noget substans, hvor coachen sidder bare og siger de samme ting igen og igen, ligesom de siger i en Facebook Live. Og hvor de har nogle meget charmerende personligheder, og de er faktisk gode til at sælge. Det er sådan nogle sælgertyper, som sidder der og taler om, og de taler faktisk ikke om andet end sig selv. De fortæller om deres historier, om hvordan, oh my god, hvordan havde jeg ikke nogen penge, og
og så coachede jeg fra min bil, og så lige pludselig, jamen, så brugte jeg alle mine penge, eller mine sidste penge, eller det penge, jeg ikke havde, brugte jeg på et eller andet forløb hos en eller anden coach, og så begyndte jeg at lave nogle penge. Så det hele er bare sådan noget, hvad skal man sige, en illusion, det sælger. Og det er faktisk det, der er konklusionen. Det er i hvert fald min konklusion. Så hvad er det, du skal kigge efter? Fordi jo, jeg tror godt, at coaching virker. Altså det der med at sælge psykoterapi og coaching og energetisk coaching og det der med at give slip på blokeringer. Jo, det kan terapeuter og coaches godt hjælpe med. Og det er også en fin ting. Men man skal passe på med, at lige så snart det bliver sådan noget indkomstmarkedsføring, når coaches begynder at fortælle om, at før jeg investerede i coaching, så tjente jeg ingen penge, og lige snart jeg investerede i en coach, så begyndte jeg at tjene flere $100,000. Det er det, man skal passe på med. Fordi det er jo ikke sikkert, at det kommer til at ske for dig. Og der er rigtig mange, der ligesom investerer i det her forløb, og altså det kommer ikke til at tjene millioner, eller flere $100,000, eller sekscifret forløb, eller altså noget i den retning. Lige så snart det bliver sådan noget indkomstmarkedsføring, så tænker jeg, at det er noget scam. Så skal man ikke investere i det. Hvis det handler om, at jo, du kan få et bedre liv, du kan få det bedre med dig selv, du kan få en bedre hverdag, du kan få et job, du elsker, eller du kan få bedre relationer med din familie, eller din kæreste, eller din partner. Altså noget, der handler om, som faktisk ikke handler om indkomst, men hvor du ligesom kan mærke, at okay, nu har jeg et bedre liv, fordi nu følger jeg mine drømme, og nu tager jeg ud at rejse, eller nu tør jeg gøre noget, som jeg ikke har turde gøre før. Så tænker jeg, okay, det kan jeg godt gå med til. Fordi det er jo også det, coaching og terapi handler om. Det ultimativt handler det om, hvad du føler, og hvordan har du det der i dit liv. Så tænker jeg, yes, fint nok, jamen så tror jeg på det, og jeg tror også på, at du kan give slip på nogle blokeringer, du kan skifte perspektiv, du kan skifte energi, og du kan begynde at få det bedre i dit liv. Men lige så snart det handler om sådan noget med indkomstmarkedsføring, at jamen, det tror jeg ikke på. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og der tænker jeg, at folk skal virkelig, virkelig kigge på, hvad de køber. Fordi coachingindustrien er blevet sådan en illusionsboble, hvor du ser på Instagram og Facebook, at ja, men de bor på dyre hoteller, og de spiser på dyre restauranter, og de køber Louis Vuitton og alle mulige mærkevarer, og så er de i sådan nogle, hvad skal man sige, i sådan nogle dyre masterminds, hvor de ligesom gejler hinanden op til, at de sælger til hinanden, og altså det er de samme folk, de sælger til, hvis du lægger mærke til. Det er de samme folk, det er jo det samme coaching, de sælger noget inden for den samme boble. Hvis du lægger mærke til, så er det sjældent, at de sælger noget uden for den boble. Jo, så kan det måske sælge noget til folk, der arbejder 9-17, som gerne vil forlade deres jobs, og gerne vil blive coaches og være med i den her boble. Det kan de godt sælge til, fordi de kan godt sælge den illusion, der hedder, at jamen, hvis du køber ind i det her, så kan du være med i vores loge. Det er jo en loge, en hemmelig loge. Så kan du godt, det kan det godt sælge det til. Men lige så snart det bare handler om, at du skal arbejde på dig selv, og jamen,
jamen så kan de ikke charge de der høje forløb. Altså, de kan kun charge de der høje forløb, for de høje forløb, fordi de sælger inden for den samme boble, til de samme personer, igen og igen. Så det var bare lige nogle tanker fra mig her, fordi det er lidt ligesom om, at det er som om, jeg har vågnet op fra den der illusion. Jeg har hele tiden tænkt, oh my god, hvorfor kan jeg ikke selv gøre det? Hvorfor kan jeg ikke også bare tjene de der millioner? Men det er fordi, det er en illusion. Og jo, jeg kan godt hjælpe folk med at få det bedre i deres liv. Få nogle bedre relationer. Få et mere, balanceret liv. Et mere eventyrligt liv. Få noget mere selvtillid og selvværd. Fordi det er jo det ultimativt handler om. Men det der med at love, at så kommer du til at tjene 100.000 kroner om måneden. Den form for markedsføring, det synes jeg, man skal passe på med. Fordi det kan man aldrig nogensinde love og garantere. Og det er jo der, at folk kan blive skuffet, hvis de så ikke får det, de har troet, de vil få ud af, sådan et forløb. Så i bund og grund handler det om, at man ikke skal tro på nogle meget, meget store lovning på et eller andet indkomst. Ja, kunne du tænke dig at tjene 10.000 kroner om dagen, eller sådan et eller andet? Det skal man ikke tro. Man skal ikke tro på den form for markedsføring. Med mindre man er også, villig til at gå ud og sælge den type coachingforløb, der hedder, at ja, kunne du tænke dig at manifestere 100.000 kroner om måneden, uden at gøre noget? Altså, det er i hvert fald det, som jeg synes, jeg er meget imod, etisk set, fordi det er ikke okay. Og coachingindustrien bliver også rådent på den måde, fordi der er færre og færre, der tror på, eller der har lyst til at investere i coaching, fordi de tænker, det virker jo ikke alligevel. Men der er jo noget, der virker. Værktøjerne virker, men man skal være meget mere påpasselig med, hvad er det, man sælger? Hvad er det for et forløb, man sælger? Skal man virkelig love guld og grønne skove? Eller skal man være mere realistisk og så sige, jamen, ja, når du ligesom begynder at tro mere på dig selv, og få mere selvtillid, og få mere selvværd, ja, så kan du gå ud og ligesom skabe det liv, du har lyst til. Det kan du. Men man skal aldrig nogensinde sige noget om, hvor mange penge man kommer til at tjene, eller love, men du kan også bare tjene millioner om året, ikke? Altså, så ja, jeg synes i bund og grund, man skal være mere realistisk, når man investerer i sådan nogle forløb. Og jeg vil også sige, at ja, hvis du ikke har pengene på kontoen, så synes jeg ikke, du skal investere i sådan et forløb. Du skal ikke gældsætte dig selv. Altså, jeg kan sige så meget, at men jeg vil også sige både og. Fordi man kan sige, hvis det er et realistisk forløb, hvis du får nogle kompetencer ved det her forløb, så kan det godt være, at du skal gå ud og låne pengene. Altså det har jeg selv gjort. Jeg havde selv investeret i et forløb, da jeg læste til psykoterapeut. Fordi dengang var jeg på SU, og dengang havde jeg ikke pengene. Jeg havde ikke alle pengene til at investere i en psykoterapeutuddannelse. Men jeg vidste bare, at jeg gerne ville blive psykoterapeut. Og der vidste jeg bare, at jamen, det vil jeg bare. Altså jeg vil gerne blive uddannet psykoterapeut. Men det at blive uddannet psykoterapeut, det er også noget håndgribeligt. Det er nogle, færdigheder og skills, som du kan gå ud og bruge bagefter. Det er noget, du kan gå ud og bruge bagefter. Du kan, det er jo en uddannelse. Så der tænker jeg, at det er jo noget konkret. Du bliver uddannet psykoterapeut. Så der tænker jeg, altså der har jeg også brugt
jeg mener, jeg har brugt i hvert fald 100.000 på min uddannelse. I min 4-årige uddannelse. Jeg tror, jeg har brugt mere, fordi der skulle man også betale kost og logi og egen terapi og det ene og det andet. Så det blev mere end 100.000 kroner. Og jeg havde ikke pengene. Så jeg var nødt til, altså jeg kom også i gæld i forbindelse med den uddannelse. Men jeg har ikke fortrudt det, fordi det er nogle færdigheder, jeg havde fået. Så man kan sige, hvis det er sådan noget, du investerer i, altså hvor du får en uddannelse, hvor der er nogle færdigheder, nogle skills, du får, som du kan gå ud og bruge bagefter. Og du kan bare mærke, at det er det, du har lyst til. Du vil bare gerne have den her uddannelse. Så tænker jeg, at det er nok okay at låne penge i banken, eller af dine forældre, eller hvor du kan låne pengene. Men jeg vil stadigvæk sige, at du skal tænke dig om, fordi du skal ikke ligge søvnløs om natten og være nervøs over den her investering. Så du skal stadigvæk tænke realistisk og så regne på det. Okay, hvis jeg investerer i sådan en uddannelse, så kommer det til at koste mig et eller andet 5.000 kroner om måneden. Eller lige nu kan jeg betale 1.000 kroner om måneden, men så må jeg bare betale resten af gælden, når jeg ligesom kan komme i gang og lave terapi, eller når jeg er terapeut, og jeg kan få klienter. Og så på den måde tjene pengene ind, ikke? Så ja, tænk dig om, regn på det, vær realistisk. Og så på den måde, eller det kan også være noget med, at jamen, du har allerede 20.000 på din konto, og så resten betaler du bare via et banklån, eller din kassekredit. Jeg tror bare, jeg havde en kassekredit på det tidspunkt, så jeg kunne godt betale det månedlige afdrag. Men jeg tror faktisk også, at jeg havde... jeg betalte stadigvæk af på min psykoterapeutuddannelse 5-6 år efter, at jeg var blevet færdig. Så man skal tænke på, at det er også en langtidsinvestering. Man skal måske heller ikke tænke, at det er noget, du betaler af på i løbet af 2 år. Hvis det er sådan en flereårig uddannelse, som du tager. Så ja, vær realistisk, regn på det, og overvej om det er det, du vil. Altså du skal virkelig ville det. Så det er mit råd. Og hvis det er sådan noget fluffy manifestation coaching, du støder på, som umiddelbart har en meget, meget god markedsføring, og som prøver at sælge dig noget, som er meget, meget uhåndgribeligt, eller sådan taler ind i den der med, at så kan du tjene flere 100.000 og flere millioner kroner, så tænker jeg, at du skal virkelig tænke dig om. Og ja, være realistisk, fordi det har også været min læring, det der med at være realistisk. Lad være med at handle på din frygt, men sov på det. Sov på det måske flere gange. Sov på det måske flere måneder. Lad være med at signe op til et forløb fra den ene dag til den anden. Fordi det er måske ikke det rigtige lige nu. Så det blev til en meget, meget lang pep talk. Jeg kan se, at jeg har talt i 40 minutter omkring det her. Men ja, lad mig vide, hvad du tænker, og hvordan du kan bruge de her oplysninger i din fremtidige færden, og hvordan du gerne vil skabe dit liv. Fordi det behøver måske ikke at være en meget, meget dyr investering. Og ja, så langt så godt. Så jeg slutter lige her.